Dagens overraskelse i IKEA-køkkenet af Nias, det er, at far han har lavet noget ekstra lys, sådan at der er ekstra knapper og ekstra lys. Hvad så, Naja? Skal vi se? Ja, det er nemlig lamper. Og så prøv at se der, Naja. Der er en konsol. Og så kan man trykke. Naja, hvad er det her? Prøv at trykke på den anden en. Måske vi skulle have billeder af den stolte far.